sammen, mand, ikke? Lad være med at skære dem. I var nervøs. Det hele kører rundt for mig. Ja, far! Lad være med at se ned. Se stift for mig, ikke? De holder først. Ja, ja, ja. Jeg fik svimmel. Jeg får kvalme. Lad være med at se på mig. Nej, det kan ikke lade være med. Det er alt for spændende. Tror I, han klarer det? Det må vi da håbe. Stein skulle jo løbe og tabt. Det er den idiot ville skynde sig lidt, hva? Alverden er til de laver. Jeg skal bare redde fru Henriksens flæskesteg. Jamen, hvorfor lukker de den så ikke ind gennem entrédøren? Har de ikke en standardnøgle? Jo, men fru Hansen forlangte udtrykkeligt, at den skulle reddes igennem altanen. Jamen, du godeste, hvor har de...